Tag den en gang til. Giv den alt, hvad I har. I skal være med til at fortælle hele Danmark, hvad det er, ungdommen kan og skal. Så lad os op til os, hvilken verden er, vi gerne vil have. Ingen mennesker på gaden efter lygterne tændes, ingen biler heller. Og der synes jeg i hvert fald, det var lidt sjovt det der med, at der stod, hvad tror du på, og ikke tror du på noget, eller, altså, men bare, hvad tror du på? Den er rigtig. Den er rigtig. Det kan den faktisk godt. Tak skal du have, Katrine, i første runde her. Lad bare lige for at spørge, hvad kunne man egentlig lide? Jeg ved, hvad er din tro? Ja, det kunne det være, eller hvis du tror, hvad tror du så på? Nå, altså det sagde jeg. Det var det der med, at der slet ikke er åbenhed for, at man kan sige ikke noget. I har en mulighed for at ændre på det og at gøre en forskel. Først og fremmest er I her i dag. Og ungdommens statsminister, Lars Løkke Rasmussen. Kan I give en stor hånd og larmende applaus? Godmorgen. Kære Coop og Dansk Supermarked. Vi ønsker, at vi her i Danmark fremover vil udnytte så mange som muligt af vores egne ressourcer, så vi for eksempel slipper for at få magten lidt fra udlandet. Vis hvad du kan, væk fjende som vil. Væk mig når du når, væk mig når du når, yeah. Dine læger, vi skal godt og tage. De andre råd, vi har, de hedder slukket frem for strømspil, festival frem for fly og fadøl frem for flasker. Vi kræver derfor, at danske varer bliver solgt i danske supermarkeder i højsæson. For eksempel en lille højsæson for blandt andet æbler, salat og blåbær. Det der er en appelsin. Den er økologisk. Så må I nøjes med den der. Den bliver anbragt et eller andet sted, og man må gøre ved den, hvad man vil. Du skal tage et bøjle og så skal du spise det, og så skraldet skal du lægge en af de her 5 bøtter, hvor du skal stemme på den vigtigste mærkesag. Væk mig når du når hjem. Kom så Søndermarken! Fat mod, vis hvad du kan, den klammen igen. Ja, I ser fantastiske ud. Så. Jeg har med dem. Jamen alternativet. Rigtig velkommen alle sammen. Det var, at unge mennesker jo heldigvis vil diskutere alt muligt. At unge mennesker ikke kun vil diskutere, hvad rører der så lige her hos mig, lige nu og her. Og det sjoveste, det er, når man kan grine med sig selv og sin egen regering, og det er også det, jeg gør her. Giv en hånd til scenesangerne. Og velkommen til Ungdommens Folkemøde. Tak skal I have. God dag.